Sådan opretter man en profil her på Brevsnes Sejlklubs hjemmeside. Hernede til venstre ligger opret profil, som man trykker på. Så kommer man ind til dette skema, og så udfylder man helst alle felter, men i hvert fald dem med rød stjerne. Den taster jeg lige en fiktivt navn og adresse. Fastnettelefon eventuelt, og i hvert fald skal man udfylde mobiltelefonen. Det er alt, hvad der er med rød stjerne, det skal udfyldes. Fødselsdagen er vigtig. Og vælg køn, om man ønsker eller ikke ønsker nyhedsbrev. Ønsker man nyhedsbrev, så gør man intet. Er det en forælder, som melder en barn ind, så er det her, man skriver far eller mors eller værvesnavn og telefonnummer. Eventuelt jobtitel, så vælger man favoritaktivitet. Om man ejer et fartøj, og gerne navn og type. Om man har et duelighedsbevis, så krydser man her eller tjekker her, om man er frigivet roer, og om man gerne vil hjælpe til som frivillig. Jeg vil gerne have en fast opgave. Og e-mail. Og den skal man så lige skrive igen. Til sidst skal man så vælge et brugernavn, og det kan for eksempel være, det foreslår systemet, at det er ens e-mailadresse, og så vælger man et password, og det kan være, hvad man synes, men det skal dog minimum have 7 bogstaver eller tegn. Og så trykker man på opret profil. Det der sker er, at man modtager en mail, hvor ens brugernavn og password fremgår, og den skal man huske at gemme, og så trykker man opret profil. Så er man inde i systemet og kan nu gå videre med at tilmelde sig enten et almindeligt medlemskab eller et hold eller et arrangement.